Næste punkt på dagens dagsorden, det er punkt nummer 7. Det er første behandling af lovforslag nummer L117. Forslag til lov om ændring af selskabsloven, årsregnskabsloven, søloven, e-handelsloven, CVR-loven og forskellige andre love af erhvervsministeren. Forhandlingen er åbnet, og første ordfører kommer fra Socialdemokratiet, hr. Orla Hav. Velkommen. Tak for det, formand. Så bevæger vi os over til den private sektor og tager den en gang til for prins Knud, tror jeg nok, det godt kan udtrykkes. Og formålet med lovgivningen er jo sådan set helt den tilsvarende, nemlig at fremme en mere ligelig kønsfordeling i virksomhedernes øverste ledelsesorganer og i de øvrige ledelsesniveauer, herunder styrke rekrutteringsgrundlaget i virksomhederne. Det er ingen hemmelighed, at ønsket om at fremme diversiteten i ledelser og bestyrelser i danske virksomheder har ligget flere partier stærkt på sinde, herunder også for Socialdemokratiets vedkommende. Ønsket kan ses alene som en opfyldelse af kønspolitiske mål, hvilket fint matcher med målene for samfundsudviklingen generelt. Det er både retfærdigt og rimeligt, at virksomhederne skal lægge sig i selen for at hæve barren for kvinder og mænd er til stede i ledelser og bestyrelser. Det kan med stor rimelighed også argumenteres for, at større diversitet gavner virksomhedernes muligheder for at fremme det forretningsmæssige. I praksis er der forskel på, hvilke områder kvinder og mænd fokuserer på i deres uddannelser, i deres erhvervsvalg. Vi har behov for, at innovation udgår fra af mange fagligheder, fra viden om markedet, viden om design og brugertilgang, viden om cirkulær økonomi og naturligvis teknik, lønsomhed kombineret med juridiske forhold. Med solid repræsentation af begge køn, så øges mulighederne for, at virksomhederne kan tilgodese alle elementer i virksomhedsdriften. Socialdemokratiet hilser begge hensyn velkommen med L117. Og vi taler ikke om kvoter i den her sammenhæng. Vi taler om, at det er et krav, vi stiller til, at virksomhederne selv skal lægge en plan for, hvordan de lever op til en mere ligelig repræsentation i deres ledelseslag. Er forslaget tilstrækkeligt vidtrækkende? Ja, her er der sikkert forskellige syn, og det er der også i høringssvarene, og det borger vel for, at man har fundet et fornuftigt snit på nuværende tidspunkt. Det helt afgørende er, at virksomhederne tager politikområdet til sig og bruger det aktivt til gavn for både ligestilling og forretningsudvikling. Så skulle det ligne erhvervsministeren dårligt, hvis ikke det lovforslag, der blev fremsat, det blev sådan et konglomerat, og det er det da også her. Den næste del af formålet med næste del af lovforslaget, det er at fremme udenlandske aktionærers muligheder for at stemme på generalforsamlinger i de danske børsnoterede selskaber, og dermed fremme et aktivt ejerskab. Og i Danmark, der har vi høj tiltro til nødvendigheden af debat og dialog og kommunikation som grundlag for udviklingen af både erhverv og samfund, og derfor er det helt naturligt, at alle ejere gives mulighed for at tage del i virksomheders generalforsamlinger og dermed påvirke retning og udvikling af virksomhederne. Og så er der yderligere et element i lovforslaget, nemlig at afskaffe indsendelsen af gensidighedserklæring ved etablering af filialer af kapitalselskaber, der er hjemmehørende uden for et EU- eller EØS-land, og som ønsker at drive virksomhed gennem filial i Danmark. Og det er jo et udtryk for, at erhvervsdrift det bliver mere og mere globalt, mere og mere internationalt, og det er hensigtsmæssigt, at vi smidiggør det. Og så som det sidste, ja, næstsidste, så har ministeren en pakke, der hedder, at vi også skal sikre en ændring i CVR-lovgivningen, der gør, at blandt andre menighedsråd ikke længere skal indberette flere gange, at de er de reelle ejere af den danske folkekirke. Jeg håber, at nu der er flere, der føler sig som ejere af den, men det er sådan en anden diskussion. Det er jo et udtryk for, at de oplysninger, som det offentlige har, dem kan det offentlige godt dele med andre dele af den offentlige sektor. Og det er jo både hensigtsmæssigt og fremmende for
udviklingen. Og endelig så er der en ændring i sølovens regler, hvor man arbejder på at sidestille papirgange med digitale sagsgange. Og det er også fornuftigt. Og den sidste, det er noget med at give forbrugerombudsmanden bedre håndhævelsesbeføjelser, når det gælder e-handelslovens paragraf 4. Socialdemokratiet støtter hele pakken, hele konglomeratet. Tak til ordføreren. Der ønsker en kort bemærkning til ordføreren, og det er til hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Når nu Socialdemokratiet mener, at det ikke går hurtigt nok med at få kvinder ind i bestyrelser, og når Erhvervsstyrelsens tal siger, at der har været en kraftig stigning på 6% over de sidste 4 år, og med en fortsættelse af den udvikling, så vil vi inden for 10 år ramme de her 40%. Hvad er så hurtigt nok? Når 10 år ikke er hurtigt nok, hvad er så Socialdemokratiets svar? Hvor hurtigt skal det så gå? Jeg vil gerne have konkret, for det er jo ikke nok at sige, at vi skal bare gå hurtigere. Jamen, hvad er så de måltal, man vil gerne nå, hvis det skal gå hurtigere end 10 år? Ordføren? Jeg mener ikke at have sagt noget om hastighed, fordi det er sådan set ikke et mål. Målet det er at få virksomheden aktiv til at beskæftige sig med, hvordan stiller de bedst mulige hold for at få den størst mulige diversitet i ledelserne af virksomheden til gavn for udviklingen af virksomheden og til gavn for at bruge alle kompetencer i hele befolkningen. Lars Boje Mathiesen. Ja, nu har vi lige hørt repræsentanter fra regeringen, som siger, at det går ikke hurtigt nok med at få kvinder i bestyrelser. Men det kan jeg så forstå, det er ikke Socialdemokratiets opfattelse, det er så bare regeringen. Men Socialdemokratiets opfattelse er, at det går hurtigt nok med at få kvinder i bestyrelser. Hvorfor skal man så lave øget lovgivning, som for eksempel et direktiv fra EU, som har noget med måltal, hvor der kan komme sanktioner med ind i? Altså at øge pres, hvis man nu synes, det går hurtigt nok. Jeg bliver nødt til at gentage til hr. Lars Mathiesen. Jeg har ikke udtalt mig noget som helst om hastighed med det her. Det er vigtigt at få det på dagsordenen. Det er vigtigt at få virksomhederne selv til at arbejde med det her som et parameter, der er med til at skabe udvikling og fremdrift i dansk erhverv og i innovation i dansk erhverv. Det er sådan set det, der er hensigten med det. Hvad andre har sagt, det må de jo stå på mål for. Tak til den socialdemokratiske ordfører, der er kun 2 bemærkninger til hver enkelt ordfører. Og hermed kan jeg give ordet til Venstres ordfører. Ja tak, der var ikke flere. Det var spørgeren, der var nødt til at ville spørge til lidt mere, men der var kun 2 bemærkninger. Næste ordfører kommer fra Venstre, og det er fru Maja Torp. Velkommen. Tak for det. Ja, og det her lovforslag lægger sig jo meget i forlængelse af det, vi lige har drøftet, L124, så jeg vil gøre det relativt kort. Som jeg var inde på i min ordførertale netop i forbindelse med L124, så ønsker vi i Venstre en øget ligestilling. Og der er stadigvæk et godt stykke vej til at opnå ligestilling i topledelser, bestyrelser og lignende. Og vi skal have mere ligestilling og mere diversitet. For diversiteten kvalificerer beslutninger, og diversitet giver mere værdi. Men igen her, som det også var tilfældet ved L124, jamen så mener vi i Venstre, at der er for meget indblanding fra statens side og regulering ned i detaljen. I den her sag, der adskiller Venstres holdning sig fra regeringens, når det kommer til netop hvilke redskaber, der skaber rammer for mangfoldige ledelser. Og vi mener altså ikke, at lovgivning er den rigtige vej. Vi mener, der skal være grænser for, hvor meget vi politikere skal blande os i private virksomheders drift. Og virksomhederne kan jo selv arbejde med det i dag, udforme politikker, udforme måltal og lave indsatser på fuldstændig frivillig basis. For Venstre er det afgørende, at der først og fremmest bliver taget hensyn til kvalifikationer og kompetencer, når man ansætter ledere og bestyrelsesmedlemmer. Og det gælder både i statslige virksomheder, kommunale virksomheder, private virksomheder og generelt helt bredt. For det er også vigtigt at respektere ledelsesretten i virksomhederne og de særlige betingelser, der gør sig gældende i individuelle brancher. Og vi kommer ikke udenom, at der i nogle brancher, der vil det simpelthen være umuligt at leve op til, at 40% skal være kvinder og 60% mænd. Og det kan være et problem begge veje, både at finde 40% kvinder, men også i nogle brancher faktisk at finde 60% mænd.
Og samtidig så synes vi, det er problematisk, at brancherne med det her forslag skal ensrettes, fordi det er simpelthen ikke realistisk. Og vi er i en tid med mangel på arbejdskraft. Hvis vi så samtidig tager virksomhedernes fleksibilitet fra dem i forhold til at kunne rekruttere den kvalificerede arbejdskraft, der byder sig, fordi der skal tages hensyn til køn, jamen så giver vi virksomhederne yderligere problemer med rekruttering. Så for den del af lovforslagets vedkommende, der står vi i Venstre også på, at vi kan ikke støtte det. Så ligger der nogle andre elementer i lovforslaget, der ligesom er bunket. Og der er jo blandt andet en ændring af Sølovens regler om skibsregistrering og nogle ændringer i forhold til e-handelsloven. Og flere af de her elementer giver god mening. Men når nu det er samlet i et lovforslag, så ser vi os nødsaget til at stemme imod det samlede forslag. Tak for ordet. Tak til ordføreren. Der ønsker man en kort bemærkning til ordføreren, og det er til fru Samira Nawa. Værsgo. Mange tak, og også mange tak for talen. Jeg tager lige ordet her, fordi jeg synes ikke, ordføreren svarede på mit spørgsmål omkring det her kommende EU-direktiv, da vi behandlede det andet lovforslag, og som formand jo netop sagde lige før, så har man kun de to bemærkninger, så jeg prøver lige at spørge igen. Der er jo et EU-direktiv undervejs, og vi ser, at regeringen har skiftet holdning til det, og som jeg nævnte før, jeg kender Venstre som et EU-begejstret parti, så hvordan stiller man sig i forhold til det, som jo også behandler måltal? Jamen, som jeg også i hvert fald forsøgte at svare på tidligere, så ser vi det EU-direktiv, der er lagt frem, som reelt kvoter, man vil have. Og det gør vi, fordi de her måltal, de bliver imødekommet med nogle sanktioner, hvis ikke man lever op til dem. Og derfor ser vi det reelt set som en kvote, fordi der er de her sanktioner. Fru Samira Nawa. Så lidt i en anden boldgade, for jeg hører nemlig også ordføreren sige, at erhvervslivet og virksomhederne, de jo faktisk rigtig gerne vil diversitet og mangfoldighed, og så må man ligesom lade det ske og lade det vente på. Men erhvervslivet vil jo også gerne den grønne omstilling. Det synes jeg jo ikke skal forhindre Folketinget i også at lave aktivt lovgivning på klima- og miljøområdet. Hvad tænker ordføreren om det? Skal vi give op, fordi erhvervslivet interesserer sig for noget? Skal vi så opgive lovgivning herinde på Christiansborg? Ordfører? Altså, jeg har svært ved at sige, eller se, at vi giver op på noget her. Vi tror bare ikke på, at det er lovgivning, der skal til. Altså, virksomhederne er mange steder ved at få øjnene op for os, hvad det egentlig er, det kan tilføre. Eksempelvis i en bestyrelse, at der er en øget diversitet. Der er også lavet forskning, der viser, at har man diversitet i en bestyrelse, jamen så kan man se et mønster i, at der er faktisk nogle af de virksomheder, der klarer sig bedre. Så der er meget, der, altså, hvor det er ved at gå op for virksomhederne selv, og hvor de gør en øget indsats af eget initiativ, og hvor de faktisk også råber på, hvor er de kvinder, der gerne vil stille sig til rådighed. Så vi ser også en positiv udvikling, og vi hører virksomhederne tale om, at de gerne vil have kvinder. Men vi skal jo også have gang i den her fødekæde, så vi også sikrer os, at kvinderne kommer ind i ledelser, og dermed også kommer ind i topledelser og så i bestyrelser. Tak til Venstres ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Næste ordfører kommer fra Socialistisk Folkeparti, og det er fru Astrid Carøe. Velkommen. Tak for det. Ja, som hr. Ola Hav sagde, så tager vi den lige en gang til. Jeg kunne nærmest fremføre den samme tale, som jeg gjorde lige før, men I hørte jo tallene der, og I hørte mine argumenter for, hvorfor SF er for, at vi skal forbedre reglerne omkring måltal. Jeg kunne godt tænke mig at reflektere en lille smule over de nuværende regler om måltal, fordi vi jo kan se, at vi har reglerne, vi har haft dem i mange år, men virksomhederne undlader at sætte måltallene og undlader at lægge de måltal, de har sat frem. Og derfor så er det rigtig godt, at vi nu skærper kravene og sikrer mere offentlighed omkring de måltal, virksomhederne skal sætte. Det er vi glade for i SF. Men også her er det et lille skridt, og derfor er det vigtigt for os, at vi fortsætter med at holde øje med udviklingen, så vi ved, om den har den effekt, vi ønsker.
Og resten af pakken bakker SF også op om, selvom at jeg som ligestillingsordfører ikke er så godt inde i det. Så har jeg fået besked om, at det gør vi. Tak til SF's ordfører. Der ønsker man en kort bemærkning til ordføreren. Det er til hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Jeg er lidt nysgerrig på, hvor mange køn mener SF, at der findes. Ordføreren? Jeg forstår ikke, hvorfor vi skal diskutere det i den her debat. Jeg kan godt huske, at sidst vi diskuterede måltal, da Radikale Venstre stillede forslaget, der stillede Lars Boje spørgsmålet til min kollega Victoria Velasquez, og så Jøri bagefter lagde det på Facebook. Det er irrelevant, hvor mange køn der er i en debat om måltal. Hr. Lars Boje Mathiesen? Det er på ingen måde irrelevant. Det er jo fuldstændig centralt. For her vil man opstille måltal for to køn. Mænd og for kvinder. Og så spørger jeg bare, om det ikke er frygteligt diskriminerende, hvis man mener, at der er mange andre køn, at der så ikke også bliver opstillet måltal for dem? Og hvad er rimeligheden for, at de skal forbigås for måltal, hvis det kun skal være måltal for mænd og kvinder? Så det er da mega relevant for et spørgsmål omkring måltal, at det kun skal være for to kategorier. Hvorfor? Spændende, hvis Nye Borgerlige pludselig er blevet frontkæmper for LGBT-rettigheder og nonbinære mennesker. Det skulle være første gang. Det er enormt vigtigt, at vi stadigvæk kan tale om ligestilling mellem mænd og kvinder, samtidig med, at vi taler om rettigheder for LGBT-plus-personer, at der kan være nonbinære virksomheder. Det er vigtigt. Jeg synes, det er sindssygt vigtigt, at der er diversitet i virksomheder, at der også kan være mennesker, der ikke definerer sig inden for det binære kønssystem. Men det her, det handler om, at vi skal have ligestilling mellem mænd og kvinder, og også meget gerne flere rettigheder til nonbinære. Næste kort bemærkning er til fru Samira Nawa, Radikale Venstre. Værsgo. Jeg vil bare bede ordføreren bekræfte, at kvinder ikke er en minoritet. Ordføreren? Absolut ikke, nej. Men desværre jo i mange af de store virksomheder i landet. Men nej, absolut ikke. Og den næste kort bemærkning er til hr. Ole Birk Olesen, Liberal Alliance. Værsgo. Jeg synes nu alligevel, det er lidt interessant det her. Altså, der er vel kun to køn så, siden der kun skal være måltal for to køn. Er det SF's opfattelse, ligesom det er min opfattelse, at der kun er to køn? Hvorfor? Nej, hverken biologisk eller kulturelt er der to køn. Der er også noget, der hedder interkønnet, som i øvrigt er noget, man biologisk er født med. Så nej, der er ikke kun to køn, men der er to dominerende køn, primærkøn, og det er dem, vi laver lovgivning om i dag. For SF er det også enormt vigtigt, at man kan gå på arbejde og være den, man er, og det har vi heldigvis også lavet lovgivning om i den her samling, som jeg desværre ikke tror, hverken Liberal Alliance eller Nye Borgerlige bakket op om. Hr. Ole Birk Olesen. Okay, men dem, som ikke opfatter sig selv som hverken mand eller kvinde, de har så ikke altså adgang, de har ikke de samme rettigheder på arbejdsmarkedet, som SF vil give til dem, der opfatter sig som mand eller kvinde. Hvorfor? De er ikke en del af de her måltal, det er rigtigt nok. Nogle gange snakker man om mænd og ikke mænd, og så kommer non-binær med, det kunne man også sagtens gøre. Men det vigtige her er måltallene omkring mænd og kvinder. Og så synes jeg, det er enormt vigtigt, at man kan være den, man er på sin arbejdsplads, og der er diversitet. Og på samme måde, som det jo ikke er kun diversitet, det kun handler om køn. Diversitet handler også om etnicitet og alder og alle mulige andre ting, jeg også synes er enormt vigtigt, men som vi ikke laver måltal om her. Tak til SF's ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Og hermed kan jeg give ordet til Radikale Venstres ordfører, og i denne sag er det fru Samira Nawa. Velkommen. Tak. Mange tak for ordet. En stor del af den her debat har vi taget i forbindelse med behandlingen af L124 lige for et øjeblik siden. Alligevel så er der jo mange pointer, som der stadigvæk er plads til at fremføre. For eksempel så er det, som andre ordfører også har peget på, jo sådan, at virksomhederne egentlig er ret interesserede i, at der er åbenhed omkring, hvordan det står til med ligestillingen. Altså, så ser vi et erhvervsliv, der betragter det her med ligestilling, diversitet, mangfoldighed i både medarbejdersammensætning, men jo også videre op i ledelseslagene som et egentligt konkurrenceparameter. Og derfor så synes jeg jo også, at man fra Folketingets side kan hjælpe til i forhold til, at vi får sikret den bedre ligestilling. Og så handler det her jo om private virksomheder, og
der har flere undersøgelser jo peget på, at jo længere op i ledelseslagene man kommer, jamen desto mere og mere bliver der tyndet ud i kvinderne. Altså så kan man se sektorer, hvor der er en 50-50 fordeling af mænd og kvinder på medarbejderniveau, men jo mere man bevæger sig op i ledelseslagene, desto færre kvinder er der. Og hvis man sammenholder det med de kvalifikationer, der er til stede hos kvinder, de ambitioner, der er hos kvinder om at bestride ledelsesposter, sidde i med om bordet, hvor beslutninger bliver truffet, så er der et mismatch. Og dertil kommer også, at det argument, som jeg fremførte ved behandling af L124, at mænd og kvinder bliver vurderet forskelligt, og derfor så handler det her om, når man giver måltal for kvinder, jo ikke om, at man skal frasortere mænd, men at man giver kvinder og mænd de samme muligheder, og det er det, som ligestilling handler om for Radikale Venstre, at alle har lige muligheder. Så vi bakker op om det her lovforslag. Tak. Tak til ordføreren, der ønsker om en kort bemærkning, og det er til hr. Ole Birk Olesen, Liberal Alliance. Værsgo. Ja, tak for det. For cirka en måned siden, der skrev det Radikale Venstres leder, fru Sofie Carsten Nielsen, på Twitter i en anden debat disse ord. Virksomhederne vælger bedst selv, hvem de dygtigste er, ikke Christiansborg. Skal det forstås sådan, at det ikke er et generelt princip, som det Radikale Venstre har, at virksomhederne nok bedst selv vælger, hvem de dygtigste er? Fordi når det handler om køn, og om den dygtigste er en mand eller en kvinde, så mener det Radikale Venstre ikke alene, som det her lovforslag lægger op til, at virksomhederne skal sætte måltal, som Christiansborg siger til virksomhederne, at de skal sætte. Men det Radikale Venstre ønsker faktisk at gå endnu længere og sige, at der skal være kvoter for, hvor mange af bestemt køn man ansætter. Så altså, virksomhederne bestemmer ikke, og er ikke de dygtigste til at bestemme, hvem de skal ansætte her. Hvorfor? Som hr. Ole Birk Olesen nok husker, så vedrørte den kommentar spørgsmålet omkring udenlandsk arbejdskraft, og at nogle partier ønsker at lukke ned for udenlandsk arbejdskraft fra bestemte lande, og der var svaret fra Radikale Venstre nej tak til den form for diskrimination. En ting, som vi siger ja tak til, det er lige muligheder, når man har kvalifikationerne, når man har kompetencerne, og det gælder mænd og kvinder, det gælder muslimer og ikke-muslimer, lige muligheder, og det gælder sådan set i begge sager. Så der er ikke nogen kontrovers mellem den ene og den anden udtalelse, selvom det ene handler om noget helt andet. Hr. Ole Birk Olesen? Det er der nu. Fordi det Radikale Venstres synspunkt bliver formuleret som et generelt princip, at virksomhederne er bedst til selv at vælge de dygtigste medarbejdere. Og det er så møntet på en debat om, hvorvidt folk fra det ene land eller det andet land skal have lov til at komme til Danmark og arbejde. Men når det handler om ansættelse af kvinder eller mænd i ledelsesstillinger, så siger det Radikale Venstre, det ved virksomhederne altså ikke bedst selv. Der skal virksomhederne ultimativt, det er det Radikale Venstres ønske, ansætte mindst 40% af det underrepræsenterede køn. Hvordan kan man være i sig selv med det synspunkt, at når det handler om udlændinge eller ikke udlændinge, så ved virksomheder bedst selv, men når det handler om mænd eller kvinder, så ved Folketinget bedst? Hvorfor? Vi har ikke et ønske om at afholde bestemte lande fra at kunne komme til Danmark og arbejde og bidrage til den vækst og velstand, som blandt andet er med til at finansiere vores allesammens velfærd. Det ønsker vi naturligvis ikke at afskære virksomhederne fra at kunne rekruttere i nogle bestemte lande. Det her lovforslag, det handler om at sikre lige muligheder for mænd og kvinder, som har de samme kvalifikationer og kompetencer, som søger mod det samme, har samme ambitioner i øvrigt, men så er der bare sådan, at kvinder, de bliver sorteret fra, fordi de er kvinder, og den diskussion havde vi også lige for et øjeblik siden under den anden debat. Næste kort bemærkning er til hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Der er to kandidater, som søger en stilling eller en bestyrelsespost. En mand og en kvinde. De har de samme kompetencer, samme uddannelse. De vurderer til at være lige kvalificeret til den her position. Men på grund af kvotesystemet, så skal virksomheden for at leve op til det her ansætte kvinden i stedet for manden.
Det vil sige, at manden bliver fravalgt fra stillingen på grund af sit køn. Hvordan kan det ikke være diskrimination? Ordføreren? Det er vist ikke helt det, som det her lovforslag handler om. Men når nu ordføreren så alligevel bringer det op, som jo er en del af det her EU-direktiv, der blandt andet også er undervejs, så nævnte jeg jo også for et øjeblik siden det her med, at mænd og kvinder jo bliver vurderet forskelligt. Selvom de har samme kompetencer, så ser man, at manden er dynamisk og stærk som leder, mens kvinden hun er irriterende og dominerende. Og derfor, så selvfølgelig, hvis mænd bliver valgt på en usynlig kvote, sådan som det er i dag, hvad skulle der så være sket og skade ved, at kvinder bliver det i fremtiden, hvis de er det underrepræsenterede køn? Det er de ikke altid, men det er de for det meste i de her bestyrelser, vi taler om. Hr. Lars Borg Mathisen. Det Radikale Venstre, der taler om kvoter. Og så spørger jeg bare, at hvis du har en mand og en kvinde, som har de samme kompetencer, de samme evner, men manden får ikke jobbet alene på grund af hans køn. Ikke andre ting. Hvordan kan det ikke være diskrimination over for det enkelte individ, at han bliver fravalgt på grund af, at han er mand? Hvorfor? Nu er der jo en af de to i hr. Lars Bøjes hypotetiske tilfælde, hvor begge er fuldstændig lige kvalificeret. Der er jo en af de to, der skal have stillingen. Og hvis den ene er en mand, og den anden er en kvinde, jamen så er det enten en mand eller en kvinde, der kommer til. Er det underrepræsenteret køn, kvinder, så kan jeg ikke se det urimelige i, at kvinden bliver valgt, hvis hun er fuldstændig lige så kvalificeret som den herre, der så bliver fravalgt. Fordi det er også det, der sker med det modsatte fortegn i dag. Tak til den radikale ordfører. Der er ikke flere korte bemærkninger til ordføreren. Og næste parti på talerstolen er Enhedslisten. Og ordføreren er hr. Rune Lund. Velkommen. Det her lovforslag, det stikker jo traditionen tro i en del forskellige retninger. Det overordnede formål med at rette op på kønsbalancen i erhvervslivet, det støtter Enhedslisten selvfølgelig, også i forlængelse af den debat, der har været under L124. Måske skulle man bare bemærke, at problemet med vores kønsopdelte arbejdsmarked jo er dybere og bredere, end lovforslaget lægger op til. Ønsker vi et mindre kønsopdelt arbejdsmarked, så skal der tages fat langt tidligere i forløbet og mere bredspektret end lovforslagets snævre fokus på ledelsesorganer. Det er ikke en nem opgave, og givetvis heller ikke kun en parlamentarisk opgave, at gøre op med fasttømrede kulturelle normer. Men noget, vi kan og bør se nærmere på, er jo for eksempel uddannelsesvalgets betydning for arbejdsmarkeds sammensætning. Fokuserer man blot på ansættelser i ledelseslagene ved hjælp af måltalsregler og lignende, så er man jo på en eller anden måde uden slags symptombehandling, når skaden, så at sige, allerede er sket. Jeg vil også gerne opfordre til, at reguleringen den selvfølgelig kan blive evalueret efter en årrække, så vi kan se på, hvordan tingene udvikler sig. I forhold til mange af de andre ting, som indgår i lovforslaget, så er vi sådan set positive over for det, der er. Vi synes, det er godt, at e-handelslovens paragraf 4 den bliver ændret, sådan at forbrugerombudsmanden fremover får styrket muligheden for at håndhæve den danske forbrugerlov over for europæisk baserede virksomheder. Og så har vi en enkelt ting, som vi kan se nogle problemer i, og som vi ser skeptisk på, det er, at det er forslaget om at ville forbedre rammerne for udenlandske aktionærers aktiv ejerskab i børsnoterede danske virksomheder. Det lyder jo umiddelbart meget positivt, men sådanne institutionelle aktionærer, de overdrager typisk deres stemmekraft til store finansielle konsulenthuse eller såkaldt rådgivende stedfortrædere. Og lovforslaget, det kan med andre ord betyde en større indflydelse for konsulenthuse som ISS eller andre. Der er nogle store konsulenthuse, som i dag sidder på en meget, meget, meget stor del af markedet, og som i stigende grad benytter sig blandt andet algoritmer som styringsredskab. Og spørgsmålet melder sig derfor, om vi i Danmark har den fornødne regulering på plads til at holde styr på disse finanshuses forvaltning af aktionærernes stemmer.
Det vil i hvert fald være godt at blive lidt klogere på, og hvilke konsekvenser det kan få, når man i højere grad inviterer sådanne kræfter ind i danske selskaber. Så det er noget, som Enhedslisten vil spørge ind til i udvalgsbehandlingen. Tak til ordføreren. Der er ingen korte bemærkninger til ordføreren. Næste ordfører kommer fra Det Konservative Folkeparti, og det er fru Mona Juul. Tak. Tak for ordet. Der er ikke noget at sige til, at ministeren samler en masse forskellige i et lovforslag, så vi ikke lovbehandler det hele hver for sig. Men altså det her, det er godt nok en masse meget forskellige elementer rodet sammen i én lov. Fra lidt relevant digitalisering af oplysninger og menighedsrådet til at give udenlandske aktionærer mulighed for at stemme på generalforsamlinger i danske børsnoterede selskaber. Bare lige for at nævne et par stykker. Det er alt sammen helt fint. Det kan konservativt nok godt bakke op om. Jeg har dog behov for at få nogle præciseringer og svar på en række spørgsmål, som jeg tænker, at vi kan tage i udvalgsarbejde. Hvor jeg også nødt til at bede om et nyt høringsnotat, for jeg lytter mig til, at høringsnotatet er usædvanligt mangelfuldt. Man har simpelthen ikke taget relevante, konstruktive og kritiske bemærkninger med, og det er selvfølgelig ikke i orden. Det er heller ikke i orden, at man i det her lovforslag så også lige moser fremme af en mere lille kønsfordeling i virksomhedens øverste ledelse ind. Det er selvfølgelig en fin intention, og de færreste er sikkert imod, og bla bla bla, men som vi jo ikke kommer udenom, er en ekstra byrde for virksomhederne, selvom man i forslaget har vurderet disse yderst begrænsede. Det vil jeg nu godt udfordre. For konkret foreslås det, at der indføres krav om at opstille måltal for andel af det underrepræsenterede køn på virksomhedens øvrige ledelsesniveau. Det er jo som bekendt allerede for det øverste ledelsesniveau. Og det skal gælde for alle virksomheder ned til 50 ansatte. Virksomheden skal altså forholde sig til, hvordan det underrepræsenterede køn fremmes på øvrige ledelsesniveauer. Først når der foreligger en lille kønsfordeling, altså som er defineret 40-60, falder pligten til at opstille måltal og udarbejde en politik. Den slags, det tager tid. Og hvordan definerer man i øvrigt lige det der med øvrige ledelsesniveauer? Og hvor mange ledelsesniveauer er det egentlig, man har, hvis man er en virksomhed på 52 mennesker? Hvad nu, hvis man er en stor virksomhed og datterselskaber? Skal de så også? Det synes jeg ikke er særlig tydeligt. Og giver det overhovedet noget som helst? Får vi flere kvinder i ledelse ved at lave opgørelser? Ja, måske det sætter ekstra spot på i de enkelte virksomheder, men hvis der ikke er noget at rekruttere af, hjælper det jo ikke rigtig noget. Nogle at rekruttere af, så hjælper det jo ikke rigtig noget, for der kan være forskel på brancher, forskel på, hvor kønnene er repræsenteret bedst. Jeg synes, det her, det er den her del af lovforslaget, det er sådan noget og ingenting. Og personligt tror jeg, at det her med kvinder i ledelse er mere kompliceret end som så. Som hverdagsaktivist, som hende, der kan finde på at sælge mine aktier i en virksomhed, der ikke kan finde ud af at ansætte nogle kvinder eller have kvinder i bestyrelser, så ved jeg også, at der er problemer med at få øje på kvinderne. Der går sjældent en uge, hvor jeg ikke bliver spurgt af forskellige virksomheder og rekrutteringsbrugere til egnede kvinder til f.eks. bestyrelser. Mange mænd de har simpelthen ikke netværket med dem, og det kommer åbenbart ikke altid helt af sig selv. Men måske var det så lige der, vi skulle starte, i stedet for igen at belaste virksomhederne, udstille virksomhederne og bruge statens midler på at gøre det. Og uanset, så bør vi tage hensyn til sammenhængen med det kommende CSR-direktiv, altså Corporate Sustainability Reporting Directive. Dette gælder både i forhold til indholdet af oplysningskravene, kravene til placeringen af oplysningerne, mulighederne for undtagelse, muligheden for at rapportere efter internationale standarder samt timingen af ikrafttrædelsen. Og jeg er helt med på, som det også er blevet sagt, at L117 det handler ikke om kvoter. Er der næppe heller tvivl om, at regeringen i endnu en kovending nu mener, at måltal skal følges af kvoter? Vi synes ærligt talt ikke, at regeringen ved bedst. Heller ikke her. Og vil derfor foreslå, at lovforslaget deles op. For vi kommer ikke til at stemme for den del, der vedrører måltal. Vi kommer ikke til at stemme for den del, der vedrører måltal, med henblik på det, som vi ser er en forløber for kvoter. Lad mig lige afslutningsvis nævne, at flere kvinder i den finansielle sektors ledelse kræver en ændring i fit and proper-reglerne. Og det sidder vi jo netop forhandler parallelt med her. Hvis reglerne fastholdes som nu, så kommer der næppe kvinder på topposter i de danske banker. Men det er også tvivlsomt, om der overhovedet vil være en dansker på de topposter i bankerne. Feltet er efterhånden ved at være yderst snævert. Og der skal efter min mening for eksempel åbnes for at kunne rekruttere fra flere brancher. Og se, så er vi jo lige pludselig i gang med at finde en simpel måde at skabe nogle bedre muligheder for kvinder uden tvang. Tak. Tak til ordføreren. Der ønsker man en kort bemærkning, og det er til hr. Ole Birk Olesen, Liberal Alliance. Værsgo.
Ja, det var det sidste, som fru Mona Juul talte om. Fit and proper-reglerne for at blive udpeget til bestyrelse og ledelse i den finansielle sektor. Der sagde fru Mona Juul, at hvis man skal kunne finde egnede kvinder nok der, så bliver man nødt til at slække på de krav, som er i dag. Og vi kan jo godt tage en diskussion af, om de krav, de er for stramme. Det er en løbende debat i det danske samfund. Men selve det, at ville slække på kravene for at få flere kvinder, det er jo næsten definitionen på, at man gør det, som man påstår, man ikke gør. At man slækker på kravene for at få flere kvinder. Det var faktisk det, fru Mona Juul sagde, at man skulle gøre her. Hvordan forholder fru Mona Juul sig til det? Så er det simpelthen, fordi jeg formulerer mig utroligt dårligt og uhensigtsmæssigt. Min pointe omkring fit and proper-reglerne, det er, at de er så stramme lige nu, at feltet for at rekruttere er utroligt lille. Det er det, uanset hvilket køn det er. Og det synes jeg er meget uhensigtsmæssigt. Men jeg registrerer også, at der i den branche er meget få kvinder. Og når nu, at reglerne er, som de er, og man ikke kan få, og man netop ikke kan finde nogen kvinder, så, der passer ind på fit and proper-reglerne, så er det bare et eksempel på, at så er det umuligt at få kvinder på topposter i den finansielle branche. Og så siger jeg bare, jamen så er der jo faktisk muligheder for det sidder vi jo kigger på parallelt nu, skulle vi under alle omstændigheder løste de regler. Og det betyder så, at feltet bliver større, både for kvinder og mænd, og det er der ærligt talt brug for. Hr. Ole Birk Olsen? Jamen jeg er helt med på, at man skal tage en diskussion om, hvorvidt fit and proper reglerne, de er for stramme. Det er en generelt god diskussion at tage. Men når argumentationen lyder, at på den måde kan vi også få flere kvinder ind i bestyrelsesposterne i den finansielle sektor, så er man jo kommet til at sige, at kvinder har sværere ved at leve op til nogle meget hårde krav i den branche, end mænd har. Og at det er årsagen til, at der er færre kvinder i den sektor. Det er ikke diskrimination. Det er, at man har nogle generelle regler, som flere mænd end kvinder kan leve op til. Hvorfor? Nej, det er simpelthen uenig i. Altså, traditionelt har der været flere mænd i den finansielle branche, end der har været kvinder. Og nu har man så lavet nogle regler, som betyder, at kvinderne ikke kan blive rekrutteret, fordi de ikke kommer på det niveau ledelsesmæssigt, som skal til for at blive rekrutteret. Og når det er sådan, så burde vi løsne på det. Og det betyder, at der kommer flere kvinder på topposter i finansielle branche. Og det synes jeg faktisk er rigtig fint. Tak til fru Mona Juul, Konservativ Folkeparti. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og næste ordfører kommer fra Dansk Folkeparti, og det er fru Mette Hjermind Dencker. Velkommen. Tak for det. Jeg har, som I nok har kunnet erfare i pressen på grund af meget ulykkelige omstændigheder, desværre først modtaget den her sag på mit bord nu her i dag, 9:15. Og så er det jo ret nådesløst at skulle sætte sig ind i noget, som egentlig burde være 5-6 selvstændige lovforslag, når man ser på det. Jeg har jo kunnet konstatere, at det er alt godt fra havet, lige fra det her med kvoter, som vi jo debatterede på det forrige punkt, i forhold til, hvor mange mænd og kvinder, der skal være i virksomheder og måltal for det. Det er vi i Dansk Folkeparti grundlæggende meget imod. Og så er vi jo lidt kede af, når vi også ser nogle gode elementer i lovforslaget, hvis vi skal stemme det ned på grund af det. Så derfor vil vi på det kraftigste opfordre ministeren til at dele det her lovforslag i mindst to. Og så vil vi i mellemtiden sætte os ind i at tage stilling til, hvad vi vil stemme til de øvrige dele af lovforslaget. Men i hvert fald, hvis det er i den form, så er det jo svært at støtte. Så derfor, på grund af måltallene, vil vi ikke umiddelbart kunne støtte det nu, men vi ser meget, meget gerne, at vi deler lovforslaget op, så vi også kan være med til at stemme for nogle af de gode tiltag, der er. Tak til ordføreren. Der er ingen korte bemærkninger til ordføreren. Næste ordfører kommer fra Nye Borgerlige, og det er hr. Lars Boje Mathiesen. Velkommen. Tak for det. To personer søger en stilling. Den ene er en mand, den anden er en kvinde. De har samme kvalifikationer, samme uddannelse. De er lige kvalificeret til jobbet. Men på grund af nogle totalitære, rigide regler for Folketinget, så må virksomheden ansætte
kvinden frem for manden. Manden får altså ikke stillingen alene på grund af, at han har et bestemt køn. Kære venner, det er definitionen på diskrimination. At hvis man bliver fravalgt alene på grund af sit køn, så er det diskrimination. Men nu har vi åbenbart en opfattelse, er der flere partier her i Folketinget om, ja, så længe at det bare handler om mænd, så går det nok. Så betyder det ikke noget, der sker en diskrimination. Jeg vil aldrig nogensinde acceptere, at sådan en diskrimination sker hverken for mænd eller for kvinder. Så forslaget om måltal og de kvoter, som hen ad vejen selvfølgelig følger med, er diskrimination. Derudover så er det frygtelig nedsættende over for alle de kompetente kvinder, som er derude, som nu må have hængende over hovedet om, hvorfor de har fået den her stilling, om det er på grund af deres køn eller på grund af deres kompetencer. Og det er også nedsættende over for de kvinder, som allerede nu har de her stillinger, som har fået det på grund af deres kompetencer, at de skal se, at nogen får dem på grund af deres køn. Så det er både nedsættende og det er diskriminerende. Og så er det også et forfærdeligt totalitært statsligt indgreb i de selvstændige og virksomhedernes ret til at drive deres virksomheder, som de synes er rigtigt. Derfor kan vi selvfølgelig ikke støtte et forslag som det her. Tak til hr. Lars Boje Mathiesen. Der er ingen korte bemærkninger. Næste ordfører kommer fra Liberal Alliance, og det er hr. Ole Birk Olesen. Mine erfaringer som virksomhedsleder er forholdsvis små. Det er ikke fordi de er ikke eksisterende, det er bare, at de er forholdsvis små. Og derfor vil jeg meget nødig kloge mig på, hvilke personer virksomheder skal ansætte. Og jeg behøver heller ikke at kloge mig på det, for det er jo ikke mine virksomheder. Der er det fine ved privat ejendomsret og fri markedsøkonomi, det er, at folk investerer jo deres egne penge i deres egne virksomheder. Og de kan også låne nogle penge hos en bank, men banken stiller så de penge frivilligt til rådighed. De kan også få investorer, men investorer stiller pengene frivilligt til rådighed. Så det er altså folks egne bedrifter, det at skabe en virksomhed. Og derfor er udgangspunktet jo, at de må gøre med de virksomheder, hvad de vil, så længe de ikke skader det omgivende samfund. Og de må selv bestemme, om de vil ansætte folk med rødt hår eller folk med sort hår, eller om de vil ansætte folk fra Jylland eller folk fra København, eller om de vil ansætte kvinder eller om de vil ansætte mænd. Det er da deres gebet at bestemme det. Det er da ikke mit gebet. Det er da heller ikke nogen andre, der skal bestemme det, for det er jo ikke vores virksomheder. Og det er ligesom det, der bør være udgangspunktet for måden, at man kan drive virksomhed på her i landet. Og vi kan også godt have tillid til, at det fungerer på den måde, at de fleste virksomheder det meste af tiden ansætter personer, som er de bedste til jobbet, eller som vurderer sig at være de bedste til jobbet. Fordi den virksomhed, der gør det, får jo en konkurrencefordel over for den virksomhed, der ikke gør det. Den virksomhed, der konsekvent forsøger at ansætte de bedste medarbejdere, de bedste direktører, de bedste bestyrelsesmedlemmer, bliver jo drevet bedre og mere konkurrencedygtigt end en anden virksomhed, som siger, vi går ikke så meget op i, om folk er de bedste. Vi vil hellere have nogen fra Jylland, eller vi vil hellere have nogle mænd, eller vi vil hellere have nogle kvinder. Og derfor vil det her over tid jo føre til, at virksomheder, der ansætter efter kvalifikationer, de overlever, og virksomheder, der ansætter imod kvalifikationer, de dør. Så vi behøver ikke rigtig at bekymre os om de ansættelser, der sker ude i virksomhederne. Og jeg synes heller ikke, vi kan tillade os det, fordi det som sagt er andre folks virksomheder og ikke vores virksomheder. Så af de grunde ønsker vi ikke, at Folketinget skal sætte krav om, at der skal stilles måltal op om ansættelser af det ene eller det andet, eller det tredje køn. Der er jo nogen, der mener, at der er flere køn end to.
Vi ønsker ikke, at disse måltal de år efter år skal strammes op indtil de når 40% af det underrepræsenterede køn osv. osv., som ligger i dette lovforslag. Vi vil af disse grunde stemme imod lovforslaget. Tak til hr. Ole Birk Olesen. Der er ikke en kort kommentar til ordføreren. Nej, der var ikke. Der var ingen. Der var ikke kommentar. Og hermed har alle ordførere haft ordet, og så kan jeg give ordet til erhvervsministeren. Velkommen. Om lige præcis 14 dage, så er det 8. marts. Det er kvindernes internationale kampdag. Og i over 100 år, der har den dag markeret kvindekampen. I virkeligheden jo et trist vidnesbyrd om, at der er ligestillingsproblemer i vores samfund, og der har været det igennem virkelig mange år. Mange af problemerne, dem står vi stadigvæk med i dag. Men nogle af dem, dem har vi altså også løsningerne til at gøre noget ved. For mere end 100 år siden, der havde kvinder ikke engang stemmeret i Danmark. Men så lavede man loven om. Og i dag, der har Danmark en kvindelig statsminister for anden gang. Og i dag, der kan vi igen løse nogle af ligestillingsproblemerne i vores samfund med lovgivning. Vi kan åbne bestyrelseslokalerne og ledelsesgangene i de største danske virksomheder, åbne dem mere op for flere kvinder end i dag. Og hvordan det konkret skal ske, skal nok komme lidt nærmere til, når jeg kommer ind på loven, som vi behandler her. Først vil jeg gerne sætte et par ord på, hvorfor jeg mener, det er et problem, at ligestillingen halter efter i toppen af dansk erhvervsliv, og hvorfor det er et stort problem. Det er et problem, fordi det koster på bundlinjen. Undersøgelser viser os meget tydeligt, at når man har en bedre kønsdiversitet, så er det godt for virksomhedernes bundlinje. Så med andre ord er vi altså et fattigere land, end vi egentlig burde være, fordi vi halter bagefter på ligestillingen. Eller sagt på en anden måde, Danmark kan blive rigere, hvis vi gør noget her. Og så er det også et problem, fordi Danmark skal være et land, hvor der er lige muligheder. Hvor det ikke er, om du er mand eller kvinde, rig eller fattig, kommer fra byen eller bor på landet, som afgør dine muligheder her i livet. Ligestillingskampen, den handler om lige muligheder for alle. Og det er i hvert fald for mig en kerneværdi, både som menneske, men også i mit politiske virke. Og hvis vi ser på fakta, ja, så taler tallene desværre sit tydelige og nedslående sprog. Det går alt for langsomt med ligestillingen i Danmark. På 5 år, der er udviklingen for kvinder i bestyrelser steget med knap 4 procentpoint. Knap 4 procentpoint på 5 år. Og det er på et lavt niveau, skulle jeg hilse at sige. Hvis det tempo fortsætter, hvis vi stemmer nej til loven her, hvis vi ikke gør noget som helst politisk, så skal vi hen på den anden side af 2040, før der vil være omtrent 40% kvinder i de danske bestyrelser. Og så har jeg ikke engang talt det niveau med, der ligger under bestyrelserne, nemlig på direktionsgangene og de andre ledelsesniveauer. Det er simpelthen for langsomt. Og vi er allerede i dag bagud. Hvis vi ser i forhold til vores skandinaviske nabolande, der har man flere kvinder i erhvervslivets ledelse. Og det ser ikke ud til, at vi nærmer os inden for den nærmeste fremtid. Og det går der fremad herhjemme. Jo, det gør det. Men i et sørgeligt slæbegear. Et langsomt tempo, som ikke matcher de ambitioner, vi har, og som jeg mener, vi bør have. Så vi skal, gode kolleger, have tempoet op. Og ny lovgivning har vist sig før at være et virkemiddel. Ny lovgivning er også i den her sammenhæng et virkemiddel. Vi kan med den lov, vi behandler i dag, sætte kursen, skrue op for tempoet, og den lovgivning, den har vi til behandling imellem vores hænder lige nu. Målet er for mig, at vi sammen med dansk erhvervsliv skal sætte ambitiøse måltal. Måltal, der fuldt ud respekterer brancheforskelle og forskellige udgangspunkter for virksomhederne i kongeriget,
og som giver og bevarer virksomhederne ledelsesretten og handlerummet til at nå deres egne mål og måltal på deres måde. Det ligger i den lov, vi behandler nu. Måltal, der skal løftes, når man når dem, indtil vi opnår en ligelig fordeling af mænd og kvinder i toppen af dansk erhvervsliv. Måltal, som gælder flere ledelsesniveauer end alene bestyrelsen, som rækker ud i virksomheden, og som har fokus på hele fødekæden og dermed de ansatte i selve virksomheden. Og nej, måltal er ikke det samme som kvoter. Måltal er noget andet. Måltal er det ligestillingsværktøj, som virksomheder og politikere i fællesskab kan bruge til at fremme den her udvikling. Jamen får vi så ikke dårligere bestyrelser, hvis vi indfører måltal? Det er et af de argumenter, jeg har hørt i debatten, både i dag og også i medierne. Selvfølgelig gør vi ikke det. Måltalene skal understøtte, at flere kvinder kommer i betragtning. Men selvfølgelig skal den dygtigste og den bedst egnede vinde, mand eller kvinde. Så kære kolleger, og måske særligt kære borgerlige kolleger, få nu øjnene op for, at der er reelle ligestillingsproblemer i vores land. Lad være med at lade den ideologiske grammofon sætte sig fast i rillen fra LP'en tilbage for årene i ungdomspolitik. Lad være med at lade afdankede ideologiparoler gøre jer blinde for de problemer, der er. Jeg har hørt så meget snak, og jeg har i virkeligheden også hørt så meget brok fra den borgerlige side i dag, men jeg har ikke hørt nogen forslag. Jeg har hørt nogen løsninger. Hvad er de politiske bud på, hvordan vi når det mål, der er så vigtigt at nå? Vi kan sammen i dag være med til at gøre en positiv forskel for ligestillingen i toppen af dansk erhvervsliv. Vi kan gøre det uden kvoter med loven her. Vi kan faktisk gøre det sammen med dansk erhvervsliv. Og derfor er høje ambitioner, måltal, samarbejde mellem os i politik og vores enormt stærke erhvervsliv i Danmark, det er vejen frem, og det er det, den her lov giver mulighed for. Derfor håber jeg også på, at vi, når vi når til tredje behandlingen af loven, kan have så god en debat, at der kan skabes bred opbakning om lovforslaget her. Og så har det været nævnt af nogle stykker, og jeg skylder måske også lige som afslutning her på min tale bare nævne, at lovforslaget, som vi behandler i dag, også handler om nogle andre elementer. Der er for det første forslaget om, at udenlandske aktionærer får mulighed for bedre mulighed for at stemme på generalforsamlingerne i danske børsnoterede selskaber. Det er med til at styrke demokratiet i selskaberne, derfor er det et godt tiltag. Så er der på søfartsområdet en sikring af grundlaget for, at vi kan nå helt i mål med indførsel af digital skibsregistrering, også noget, jeg tror, vi deler fælles ambitioner om. For det tredje foreslår vi jo så også en ændring af e-handelsloven, og det er nogle ændringer, som følger op på det udspil, vi har lanceret fra regeringens side om vores opgør med tech-giganternes dominans. Her vil vi gerne udstyre forbrugerombudsmanden med et stærkere greb over for tech-giganterne for at sikre en bedre forbrugerbeskyttelse og en mere retfærdig konkurrence. Og for det fjerde, ja, så vil vi med lovforslaget give hjemmel til, at oplysninger om bestyrelserne i menighedsråd og andre juridiske personer, der er registreret i sogn.dk, kan overføres til registret over reelle ejere i CVR-registret. Og det er noget, vi gør for at undgå dobbeltregistrering og for at sikre vedligeholdelse af data. Og jeg har noteret mig ønsket fra flere kolleger om muligheden for at kunne opdele lovforslaget, og det vil vi se velvilligt på i udvalgsarbejdet. Så med de her bemærkninger, så ser jeg frem til den videre behandling af lovforslaget i udvalget. Tak til ministeren. Der er en række korte bemærkninger til ministeren. Først til hr. Lars Boje Mathiesen, Nye Borgerlige. Værsgo. Ministeren efterlyser løsninger, og her er et, som man får ganske gratis, bland jer udenom. Det er den bedste løsning. Hele forestillingen om, at der sidder et erhvervsliv derude, som fravælger kvinder baseret på deres køn, er jo ganske forrygt. Og at vi har en regering og en erhvervsminister, som nu bakker op om den dagsorden, at der skulle foregå strukturel diskrimination i erhvervslivet, jamen det er jo fuldstændig forrygt at anklage et erhvervsliv for det. Så vidt som jeg har læst lovgivningen, så hvis man diskriminerer baseret på køn, så er det ulovligt allerede nu.
Og så står man og siger, nej, det kan godt være, at det er ulovligt, men vi vurderer, at det alligevel foregår derude, at erhvervslivet skider på loven, undskyld, bryder loven, og er fuldstændig ligeglade med de her ting. Og der siger jeg bare, der har jeg og Nye Borgerlige langt mere tiltro til erhvervslivet, end regeringen har. Vi tror på, at de ansætter de mennesker, de finder, som er bedst kompetente til stillingerne, og ikke skelner til deres køn, for så diskriminerende er erhvervslivet dog ikke. Minister? Men det er jo lige præcis det her, der er så sørgeligt i den her debat. Hver eneste gang, vi taler ligestilling, så hører vi den samme plade fra Nye Borgerliges ordfører. Den samme plade om, at problemerne findes ikke, og man skal bare blande sig udenom det hele. Det kører jo smadret godt. Problemet er, at det gør det ikke. Og problemet er, at den diskrimination, som hr. Lars Boje Mathiesen frygter med lovforslaget her, den findes jo allerede i dag. Den findes bare med omvendt fortegn. Det er derfor, jeg fremhæver faktor. Det er derfor, jeg fremhæver procenterne. Det er derfor, jeg fortæller, hvor langsomt det går med at få flere kvinder ind i vores bestyrelser, i vores virksomheder. Fordi diskriminationen foregår. Og hvis vi samtidig ved, at når den foregår, og vi ikke har en bedre kønsdiversitet i vores bestyrelser, så har vi også dårligere bundlinje, så har vi et fattigere samfund. Hvorfor skal vi så ikke som politikere være med til at gøre noget ved det? Hvorfor skal vi ikke fremme en udvikling, der vil være god? Går Nye Borgerlige ikke ind for en bedre ligestilling i Danmark? Hr. Lars Boje Mathiesen. Hvis man siger, at der foregår den her diskrimination, kan ministeren så ikke oplyse mig, hvor mange sager, der har været i retten de sidste 5 år omkring diskrimineret baseret på køn med kvinder, der ikke kunne få visse stillinger? Hvor mange retssager har der været omkring det? Fordi det må man dog være, hvis der er alle de tilfælde, som ministeren siger, hvis det foregår derude i erhvervslivet i så stor stil, som ministeren siger, der er behov for lovgivning for at rette det, så må ministeren jo sagtens nævne, hvor mange tilfælde der er, for de må jo stå i håbevis. Det tror jeg ikke er tilfælde, men det ville være dejligt, hvis ministeren kunne oplyse det. Derudover, nu nævner ministeren selv procenttallet, og der er det således, at det er jo steget fra 20% til 26% i børsnoterede virksomheder. Og det vil sige, hvis den lineære udvikling fortsætter, så inden for 10 år, så har man opnået de 40% uden ny lovgivning. Minister? Jeg fik ikke noget svar på, om Nye Borgerlige i virkeligheden ønsker en bedre ligestilling i Danmark. Jeg er faktisk blevet rigtig meget i tvivl, om man ønsker det fra Nye Borgerliges side. Man stiller hele tiden stråmænd op i debatten. Man stiller hele tiden argumenter op, som ikke har noget som helst med virkeligheden at gøre. Forhold jer nu til, kære borgerlige kolleger. For jeg hører egentlig mange, der bare stilsigende accepterer Lars Boje Mathiesens udlægning. Der er reelle ligestillingsproblemer i Danmark, og vi kan gøre noget ved dem, hvis vi vil. Og det med, at man skal have retssager til at køre om diskrimination, før man gør noget ved det. Altså, herregud, så har man jo givet op i den her kamp på forhånd. Og må jeg lige minde ministeren om de, det med de højere magter, det passerer, men det er mere den der brug af direkte tale til alle ærede medlemmer. Direkte tale er også i flertal. Undskyld. Ved at man siger ja, så er det også direkte tale. Okay. Og den går ikke. Nej. Den næste kort bemærkning, det er til fru Heidi Bank, Venstre. Værsgod. Ja, tak for det, og tak for indlæg fra ministeren. Jeg synes jo, det er enormt ærgerligt, når ministeren står og gerne vil ligestilling, for i tale sat det som om, at vi er voldsomt uenige. Vi er jo ikke uenige om, at det er godt, at der er blandede sammensætninger i bestyrelser. Vi er ikke uenige om, at der er godt, hvis vi har mænd og kvinder i politik og i alle mulige andre samfundsfunktioner, bestyrelser, i frivilligt arbejde, alle mulige andre ting, som jo også er ligestilling. Så det her, det handler jo ene og alene om et syn på, om virksomhederne kan selv, om de allerede er i gang. Og mange virksomheder er jo i fuld gang med det her, og arbejder med det her i hverdagen, og er jo i virkeligheden meget mere langt fremme, end det ministeren lægger frem og giver udtryk for. Men lad mig lige stille et spørgsmål, fordi det provokerer mig faktisk lidt, at jeg hører ministeren gentagende gange sige, at det gør en forskel, om der er mænd eller kvinder i en virksomhed i forhold til bundlinjen. Altså, hvad er det for en evidens? Fordi sådan som vi ser det i Venstre, så handler det jo om, at mænd og kvinder er lige, uanset køn. Og derfor så undrer det mig lidt, at ministeren sådan kan henvise til, at det altså giver bedre bundlinje. Så det vil jeg meget gerne have, hvor den undersøgelse stammer fra. Tak. Minister? Altså, jeg vil starte med at sige, at det ville være positivt, hvis vi kunne nå til enighed. Det er jo i virkeligheden også mit ønske, at man fra borgerlige partier, også Venstre, vil besinde sig inden tredjebehandlingen og gøre sin holdning om, så man bakker op om det her lovforslag, som skal fremme ligestillingen i Danmark. Og når jeg reagerer lidt direkte, så er det fordi, jeg bliver skuffet over at opleve, at jeg ikke i debatten fra nogen af de borgerlige partier, og heller ikke fra Venstre, hører nogen forslag eller nogen visioner for, hvordan man ønsker at fremme ligestillingen i toppen af dansk erhvervsliv.
Det må simpelthen gå sin gang, forstår jeg, er Venstres holdning. Problemet er bare, at det tempo, der er på den gang, det er meget, meget langsomt. Og jeg mener, vi skylder hinanden, at vi gør noget for ligestilling. Og jeg ønsker at gøre noget for ligestilling, og det gør regeringen, og derfor lægger vi det her lovforslag frem. Jeg håber, at Venstre vil stemme for det. Nogle af de steder, hvor der er evidens for det her med bundlinjespørgsmålet, der er lavet McKinsey-rapporter, der er lavet IMF-rapporter, der viser, at en bedre kønsdiversitet også er bedre for bundlinjen. Og jeg synes næsten også, at det giver sig selv, at jo flere forskellige blik der er på en virksomheds drift og ledelse, jo bedre bundlinje opnår man også. Fru Heidi Bank. Jamen, når ministeren kommer i det, så ved ministeren jo også, at det vedrører jo ikke kønnet. Det vedrører jo kompetencer. Det her, det vedrører jo ikke om... Det vedrører om, hvor mange har man at tage af. Og det er jo derfor, det er interessant at få alle borgere i spil, uanset om man er mand eller kvinde, til de her poster, vi har i samfundet. Det handler jo blandt andet om, at man sikrer, at vi har nok op igennem systemerne. Det er jo også derfor, det er utroligt spændende, det vi ser i øjeblikket med, at vi har så mange kvinder, der tager videregående uddannelser. Men det er jo ikke ligegyldigt, hvilken videregående uddannelse de tager. Det er jo også, hvis man skal ind i erhvervslivet, så er det jo også vigtigt, at de er erhvervsrettet. Vi har jo den modsatte udfordring i det offentlige, hvor at vi har mange kvinder, der søger ind. Så jeg synes, det er ærgerligt, at ministeren stiller det her op, som om det er den hellige gral, den ligger i måltal. Det her, det handler om, at vi tænker meget bredere og meget mere dybt ned i de underliggende problemer. Og så siger jeg tak for svaret. Tiden var gået langt. Ministeren. Selvfølgelig skal det være de dygtigste, der leder danske virksomheder. Selvfølgelig skal det være talenterne. Selvfølgelig skal det være dem, der har de rigtige kompetencer og kvalifikationer. Men Venstre er også nødt til at have øjnene åbne for, at for halvdelen af den danske befolkning, nemlig vores kvindelige medborgere i samfundet, der er ledelsesgangene, der er bestyrelseslokalerne i meget højere grad lukket land, end det er for de mandlige talenter. Og det er derfor, vi får slet ikke de kvindelige talenter i tilstrækkelig grad frem i lyset. Og det er det, måltal kan hjælpe med. Det er derfor, lovforslaget her er et godt lovforslag. Næste kort bemærkning er til fru Mona Juul, Konservativ Folkeparti. Værsgod. Tak for det. Jeg tænkte, at ministeren lige fyrede lidt op under det herinde i forhold til det med at have været med i ungdomspolitik og det ene og det andet. Det har jeg jo bare overhovedet ikke. Så det handler det i hvert fald ikke om, at der er nogle paroler der. Jeg synes, det er fedt, at vi har den her dialog. Jeg synes, det er rigtig godt, at vi kigger på ligestilling. Det er bare ikke nødvendigvis tal, der gør det. Det kan være rigtig mange andre ting. Ofte så er det jo sådan, at hvis man skal holde en fest, så er det lidt sjovere, at man er lidt blandet og sådan noget. Og det er jo helt naturligt, at man gør det. For nogle af os er det helt naturligt i en virksomhed, at vi også tænker, hvis der er 10 mænd, så kunne det måske være meget smartere, at lige de næste to var kvinder osv. Når det ikke kommer naturligt hele vejen igennem, når nu at ministeren siger, at det giver bedre bundlinje, så plejer det jo nok at være en rimelig stor markør for og et pejlemærke for virksomheden til selv at agere og sige, vi skal nok lige have gjort noget ved det. Hvorfor er det, at når det er så tydeligt et pejlemærke, at det så ikke sker alligevel? Hvad er det, der ligger til grund for det? Har ministeren set på det? Minister? Det synes jeg virkelig er ret åbenlyst. Det er jo de barriere, som er etableret historisk og gennem årtier i vores samfund, og som også ordføreren, jeg synes faktisk, ordføreren holdt en god ordførertale igen i dag, om det her med, der bliver ringet og spurgt, kan ordføreren hjælpe mig med at finde nogle dygtige kvinder til min bestyrelse her i min virksomhed. Der er jo barriere i forhold til, hvem er det, man kender, hvilket netværk er det, rip, rap og rup effekter, det har navn, det hele. Det findes jo. De barriere findes og står i vejen for den bundlinjeforbedring, forbedring, vi kan skabe. Men ved at lave måltal og sige til hinanden, at de måltal skal løftes, når vi når dem, så vi kommer op på til sidst at have en lille fordeling, så skærper vi også det ledelsesmæssige fokus i virksomhederne på at lede efter talentmassen i den kvindelige del af vores befolkning. Og der bliver ledt for lidt i dag. Man finder dygtige kvindelige talenter, men man kunne finde mange flere. Og det kan måltal være med til at hjælpe med. Fru Mona Juul. Det her, at jeg tror, at vi er uenige i forhold til, når nu vi ved, når nu ministeren i hvert fald påstår, og måske også ved, at det giver mere bundlinjer at have en mere divers ledelse og bestyrelse osv., så undrer det mig bare, at der ikke automatisk er nogle mekanismer i virksomheden, der gør, at de agerer ud fra det. Og det kan vi ikke se, at der er. Og de eksempler, jeg kommer med, det er nogle af de forhindringer, det er nogle af de benspænd, jeg ser. Men når det er så entydigt vigtigt for virksomhederne at skabe bundlinje, hvorfor sker det så ikke alligevel? Så må det jo være nogle andre ting, her minister, der er grundlæggende
forskelligt. Altså, der må være nogle indsigter, der ligger bagved. Og jeg er simpelthen interesseret i, om regeringen har lyst til at kigge på de indsigter, frem for udelukkende at kigge på nogle måltal eller på sigt nogle kvoter. Minister? Jeg medgiver, at det her det ikke var paroler fra ungdomspolitik, men det bygger jo grundlæggende på det samme. Altså, det gamle borgerlige syn på, at markedet nok skal klare det hele, hvis bare markedet får fred og ro til det. Men hvad nu, hvis der er en markedsfejl her? Hvad nu, hvis der i markedet er en fejl, der gør, at selvom det egentlig var det mest optimale, så er der nogle barrierer, nogle strukturer i vores samfund, der gør, at kvinderne ikke i tilstrækkelig grad kommer frem i rampelyset, søgelyset, kald det hvad vi vil. Så plejer vi da i fællesskab at kunne være med til at afhjælpe de markedsfejl. Og det er det, sådan et lovforslag kan gøre her. Er det så det eneste, man skal gøre? Nej, det tror jeg ikke, det er. Og derfor ja, lad os kigge på, hvad der ellers også kan gøres. Jeg savner bare forslag fra de borgerlige partier til at fremme ligestillingen i Danmark. Næste kort bemærkning er til fru Samira Nawa, Radikale Venstre. Værsgo. Mange tak, og også tak til ministeren for talen. En rigtig god tale. Og jeg husker også, at ministeren holdt en rigtig god tale, da vi behandlede Radikale Venstres beslutningsforslag B91, som jeg bilder mig selv ind, at det her lovforslag måske også udspringer lidt af. Så også en tak for at have lyttet. Jeg kan jo høre lidt, at ministeren prøver at få nogle af de borgerlige partier med ombord på måltal. Nu vil jeg prøve at få ministeren med ombord på kvoter, for jeg er helt enig med ministeren i, at måltal og kvoter er to forskellige ting. Og i 2010, der stillede Radikale Venstre jo blandt andet sammen med Socialdemokratiet et beslutningsforslag om, at vi skulle have kvoter, egentlige kvoter for det underrepræsenterede køn i børsnoterede virksomheders bestyrelser. Radikale Venstre er tilbage ved den gamle 2010-holdning. Hvordan med Socialdemokratiet? Hvad gør man sig af tanker? Jeg er med på, det er måltal nu her, men det er jo ikke sikkert, at det kan accelerere processen hurtigt nok. Minister? Jeg synes, det rigtige er at gå med måltal, fordi jeg synes, som jeg også siger i min tale, og tak for rosen til den, jeg synes, det er her, vi har muligheden for politikere og virksomheder i fællesskab at gå ligestillingskampens ærne, flytte tingene, hvor man har en ledelsesret, hvor man har mulighed for, hvis man er en byggevirksomhed eller en anden virksomhed, hvor udgangspunktet er tungere, end det er måske i andre brancher, og kan sætte måltallene ud fra sit eget udgangspunkt. Jeg tror på måltal. Jeg tror, det kan flytte noget, og jeg tror, vi kan gøre det sammen med vores virksomheder, og dermed opnå resultater, som vi har sukket efter i overvis. Jeg tror ikke, kvoter vil være den rigtige vej at gå, fordi for mig i hvert fald kan der være en bekymring for, at så bliver det Christiansborg over for vores virksomheder. Jeg synes, med det lovforslag, vi behandler i dag, der har vi mulighed for at gå sammen ud af ligestillingsvejen. Og heldigvis så hører jeg jo faktisk vores danske erhvervsliv og organisationer bakke op om, at det her vil man gerne være med til at få til at lykkes. Så derfor er vi på måltal. Fru Samira Nawa. Jeg er enig med ministeren i, at det her det helt bestemt er et skridt i den rigtige retning. Men jeg får jo også lyst til at spørge, om ikke det gør indtryk på ministeren, når fremtrædende erhvervsledere, og jo ikke kun kvinder, men også mænd, faktisk nævner stille og roligt, at det kunne være, at man skulle have egentlige kvoter, fordi måltal, det har vi prøvet før. Det har været indført, det har været afskaffet, og nu indfører vi det igen. Men gør det ikke indtryk på ministeren, at der er også erhvervsledere, topchefer, der nævner det her med kvoter. Ikke fordi man er kæmpe fan af dem, men fordi det er et nødvendigt onde, hvis man gerne vil det, som både ministeren og jeg gerne vil, nemlig lige muligheder for både kvinder og mænd og adgang til bestyrelseslokalerne. Ministeren? Altså, jeg forstår fuldstændig den utålmodighed, der heldigvis også er i dele af vores erhvervsliv om, at ligestillingen halter for meget efter, også i vores erhvervsliv. Og derfor forstår jeg godt, at man siger, jamen, så lad os prøve kvoter, eller så lad os prøve nogle andre værktøjer, men det er jo alt sammen før den her lovgivning træder i kraft med måltallene. Og derfor vil jeg gerne se effekterne af de her måltal, som jo skal suppleres af nye måltal, når målet er nået, indtil vi opnår en ligelig fordeling, som er, tænker jeg, vores fælles mål i den her sag. Så jeg tror, vi har fundet et godt værktøj her, og jeg vil gerne kvittere også over for det Radikale Venstre for at have presset på i den her debat og i høj grad være medvirkende til, at vi står her, hvor vi står i dag. Tak til ministeren. Der er ikke flere korte bemærkninger. Og da der ikke er flere, der har bedt om ordet, så er forhandlingen sluttet. Jeg foreslår, at lovforslaget det henvises til Erhvervsudvalget, og hvis ingen gør indsigelse, så betragter jeg det som vedtaget. Det er vedtaget.